Hvad synes du om planen om at skære efterlønsordningen væk? Jamen, det er vel sådan set ikke god nok. Jeg har nu aldrig troet på, at den blev til den alder, hvor jeg blev der alligevel. Hvorfor har du ikke troet på det? Jeg er kun 25, og de har allerede haft planer om at skære den væk for 15 år siden. Så hvorfor i verden skulle den blive så lang tid? Hvad synes du om regeringens efterlønsudspil? Jamen, hvis det kan give en hel masse penge, så er det en god idé, men som sagt før, hvis der er nogen, der bliver tabt på gulvet, fordi de er nedslidt, så er en dårlig idé. De må ikke glemmes. Har du selv haft overvejelser om at benytte efterlønsordningen? Nej, det har jeg bare selv. Hvordan kan det være? Ja, jeg synes, jeg har behov for. Hvad synes du om planen om at skære efterlønnen væk? Jeg synes, det er et gammelt. Jeg synes, den skal bibeholdes. Hvorfor? Jamen, fordi ja, dem, der har brug for den, de kan benytte dem af, og dem, som ikke ønsker at bruge den, de kan benytte dem af. Har du selv haft plan om at, har du selv plan om at bruge efterlønsordningen? Måske, det ved jeg ikke nu. Hvad afhænger det af? Jamen, det er kommet an, hvordan jeg har det den tid, altså der er jo en par år nu. Er det det rigtige sted at spare på efterlønsordningen? Det tror jeg. Hvem rammer det? Det rammer dem, der er værd at få brug for, tror jeg. Hvad synes du om planerne om at afskaffe efterlønnen? Jeg synes, det er en dårlig idé. Hvorfor? Ja, fordi så er det nok til, når man bliver gammel og slidt og sådan noget. Har du selv overvejet at benytte dig af efterlønnen på et tidspunkt? Ja, det har jeg. Men ikke før jeg er 62. Det er afhængigt af helbredet, hvad de siger. Peter, hvad synes du om planerne om at afskaffe efterlønnen? Jeg synes jo, det er en dårlig idé. Jeg tror, når en begynder at arbejde tidligt i sit liv, så tager han en beslutning om, at en dag skal der være en gulerod i mit arbejdsliv. Og det synes jeg, der er den efterløn. Er, og jeg synes, det er dem, der er betalt for den, og vil betale for den, skulle have den hele vejen hjem. Har du selv overvejet at benytte dig efter den? Hvis helbredet ikke er der, så vil jeg da. Men altså håber jeg da selvfølgelig at blive på arbejdsmarkedet så lang tid som muligt.